Tak fordi at jeg også måtte komme i dag og fortælle om nogle perspektiver fra fremtidens læger. Jeg vil som sagt tage udgangspunkt i vores studieundersøgelse, som vi har lavet i 2025, og fortælle lidt om nogle tendenser inden for tilfredshed med klinikophold, interesse for specialerne, almen medicin og psykiatri, og nogle bekymringer for fremtiden som læge. Så vil jeg også kort fortælle til sidst om en spørgeskemaundersøgelse, vi lavede for godt et år siden, omkring interessen for at arbejde i yderområder. Yes. Og vores studieundersøgelse, kort om den laver vi hvert andet år, og har gjort siden 2017. Vi spørger ind til sådan bredt sådan noget som trivsel, mental sundhed, tilfredshed med klinikophold, prægraduat forskning og interesse for specialer. Det er sådan nogle gennemgående ting, vi har spurgt ind til gennem årene. I 2025 fik vi 1264 besvarelser, og det svarer altså til cirka 12% af alle landets medicinstuderende. Hvis vi starter med at kigge på tilfredshed med klinikophold, så kan vi jo se en tydelig tendens til, at den er faldende, især faldet siden 2021. Og grunden til, at jeg har taget det med i dag, er lidt fordi det taler ind i den her overproduktion, at man har taget flere og flere ind på universiteterne. Og det ser vi altså, det tolker vi, at der er en tydelig sammenhæng med. Det gør vi også især fordi, når man kigger på det fordelt på byerne, så er det største fald sket i Aalborg, hvor man også har øget indtaget af studerende allermest. Og vi hører også særligt fra Aalborg historier om folk, der oplever ikke at blive sendt hjem, simpelthen fordi der er for mange på afdelingerne, og generelt føler, at der ikke er nok supervision. Det er også, når vi spørger til, hvad det er, der gør, at folk ikke er særlig tilfredse med deres klinikophold, så er det nogle af de ting, der fylder. Manglende supervision for mange studerende på afdelingen, og sådan noget som, at man føler, at man står meget alene med ansvaret for læringen. Videre til interesse for specialer, der stiller vi spørgsmålet, hvilket speciale finder du mest interessant lige nu? Og der spørger vi jo selvfølgelig bredt på alle årgange, så det er jo, som vi lige hørte, noget, der kan ændre sig løbende gennem studiet, hvor fastsat man er på det. Men vi har altså set en tendens til, at interessen for almen medicin generelt er høj, og er forblevet høj, også i år i de resultater, vi har. Til gengæld så er interessen for psykiatri ikke særlig stor, og ikke stor nok. Vi så tilbage i 2023, at der var en stigende interesse i forhold til de forgangne år, og det synes vi jo var rigtig positivt. I 2023, der omkring, hvor vi lavede undersøgelsen, der var der også rigtig meget fokus på psykiatri i den offentlige debat. Vi havde også selv i faget rigtig meget fokus på det, på at bruge lægestuderende mere i psykiatrien. Og vi tror altså, at det her med fokus på de gode historier, at det blandt andet kan være en forklaring på de her tendenser. Så det tror vi kan betale sig. Så et nyt spørgsmål, vi har indført i år, i 2025 her, det har været bekymringer for fremtiden som læge. Det er noget, jeg ville have ønsket, vi havde spurgt til tidligere også, fordi jeg tror, der ville vi også have set et markant skifte. Men i år, der ser vi, at det er de her bekymringer om at komme ind i ønsket speciale, bekymringer for overhovedet at kunne få uddannelsesstillinger, og bekymringer for arbejdsløshed, der fylder meget. Sådan noget som balance mellem arbejde og privatliv, og man føler sig tvunget til at flytte for et job, er også bekymringer, der fylder rigtig meget. Så har vi patientklager,
Og det synes jeg bare var bemærkelsesværdigt, hvor lidt det fylder i forhold til de her andre ting for folk. Yes, og der kan vi se dem stillet op ved siden af hinanden. I forhold til interesse for at arbejde i yderområder, det er jo også noget, der allerede er sat en del fokus på i dag. Der lavede vi en spørgeskemaundersøgelse tilbage i efteråret 24, hvor vi fik 700 svar, og I kan se fordelingen på landsplan her. Vi spurgte først til, om man tidligere havde haft studiejob i et yderområde, og hvad der havde været motivationen for det. Og der kan vi jo se, at løn og gode arbejdsvilkår er den helt store faktor. Der er også andre faktorer som netværk og sådan, når man tænker fremtidige karriere, der fylder, men løn og gode arbejdsvilkår er den helt store vinder. Og det ser vi også, når vi spørger folk, hvad der kunne få dem til at søge det igen under studiet, søge jobs i et yderområde. Bedre transportmuligheder og løn og arbejdsvilkår er simpelthen de helt store vinder her. Og jeg synes også, det er værd at bemærke, at der ikke er ret mange, det er en lille procentdel, der er helt lukket over for at kunne finde på det. Vi har også spurgt til oplevelser med at være i klinik i yderområder, og hvordan det har påvirket tanken om at skulle være læge i et yderområde. Og der synes jeg også, at det er rigtig positivt at se, at det er rigtig mange, der jo har et mere positivt billede af at være læge i et yderområde, efter de har prøvet at være i klinik der. Det var cirka en tredjedel af alle respondenterne på hele undersøgelsen, der havde været i klinik i et yderområde. Jeg synes også, der er noget væsentligt i, at man så får alle ud i et yderområde på et eller andet tidspunkt i uddannelsen. Det er bestemt ikke alle, der når at prøve det overhovedet. Og det tænker jeg også er noget, man kan skrue på, hvis man gerne vil trække folk derud. Yes, og så de generelle tanker om at arbejde i yderområder, det er jo økonomi og transport, der fylder meget. Økonomiske incitamenter, gode transportmuligheder og løn under transport er meget gennemgående svar, når vi spørger til, hvad der kunne motivere folk. Men også familiehensyn. Der er jo mange, når de skal ind i hoveduddannelsesforløb, der står og har en familie at tænke på også. Det, at man kan få hoveduddannelsesforløb, der er centreret omkring et afgrænset område, hjælp til at falde på plads socialt, og daginstitutioner og et job til partner, og fleksible arbejdstider er ting, der bestemt kan motivere folk. Yes. Og det var det, jeg havde. Tak skal du have. Jeg har spørgsmål til dig, og det har salen sikkert også, men vi gør det på den måde, at Gitte holder også lige sit oplæg, og så kommer I to på scenen til sidst, og så må I gerne tænke over, hvad vi spørger de to gode mennesker om her. Værsgo, Gitte. Til at sige til den her store uddannelsessession, jeg hedder Gitte Eriksen, jeg er uddannelseskoordinerende ledende overlæge på AUH, har en lang liv på det her uddannelsesområde. Det vi har gjort i LVS nu, som vi er rigtig, rigtig gode til, det er, at vi tager nogle temperaturmålinger, og den her gang har vi målt temperaturen hos vores hoveduddannelseslæger. Hvad for nogle forventninger har de til deres arbejde som speciallæge? Hvad tænker de om deres ansættelse? Og hvad er vigtigt for dem, lidt ligesom vi har spurgt studmederne, hvad er vigtigt for dem i deres liv som speciallæge, men også i deres liv som menneske? Og hvad ved vi egentlig? Og jeg synes jo, Kjeld, du præsenterede det meget tydeligt. Der er data fra 2013, og så er der et stort hul. Hvad er det egentlig speciallæger gerne vil? Så det her er et bidrag til at fylde hullet ud. Jeg kommer til at præsentere et meget lille udsnit af alle de fantastiske data, der ligger her, så der kommer mere i den her sag. Og så selvfølgelig tak til yngre læger for at have hjulpet med at sætte survey op. Se, når man skal lave sådan en undersøgelse, så er det altid rart at vide, er den repræsentativ. Vi har været så heldige at få 27% til at svare. 25% afleverede det, vi kalder valide svar, altså de havde fuldført undersøgelsen.
Den fordeling, der var af vores respondenter, det ser I i cirklen, den var vi så vældig heldige, at den sådan set også svarede til fordelingen af vores uddannelsesstillinger, spredt på de 3 regioner. Så med de forbehold, der er for sådan, det er jo en temperaturmåling, det er ikke en videnskabelig undersøgelse, det her. Vi var også i stand til at få vores almenmedicinske uddannelseslæger til at svare, og der har vi ca. 20% af svarene, ca. 180 respondenter. Så på det baggrund, uden at se det som noget videnskabeligt, lad os så se på, hvad siger de her unge mennesker. Vi har spurgt dem i forhold til forventninger til arbejdssted, bekymringer i forhold til geografi og faglige ambitioner. Hvad med det der med fleksibilitet, som dækker over deltid, forskning, faglige fordybelse, alt hvad der er i den kasse. Vi har også spurgt dem til, okay, hvad er vigtigt i forhold til at specialisere sig ned i et mindre område, arbejde med en mindre patientgruppe, altså det vi kalder nichelæger, eller det at arbejde med det, hvor vi har patienter, der er multisyge, der fejler flere ting. Og så det helt essentielle, som vi også har hørt i forhold til Peters bidrag ind i det her. Hvad med det her med forebyggelse og folkesundhed? Hvad fylder det egentlig i kommende speciallægers bevidsthed? Så det her, det er forventninger til arbejdssted. Og store byer, det er defineret som København, Aarhus, Aalborg og Odense. Og det her, det er så, når der står HU-læger her, så er det alle specialer minus almenmedicin. Husk lige på det. Og det er så fordelingen på de 5 politiske regioner, som vi havde på det tidspunkt, og så nationalt. Store byer, det er den mørkeblå, og så er der en gruppe, som faktisk ikke rigtig ved, hvad det er, de vil. Og det er jo ret interessant, det segment, der ikke har besluttet sig. Det, der er kludet i det her, det er, der er regionale forskelle, det håber jeg, I kan se. Og så er det, at hoveduddannelseslæger, som er bosiddende nu i region hovedstaden, de skiller sig markant ud. Der er ikke noget surprise i det her, vel? Så kigger vi på vores HU-læger i almenmedicin. Det slidet er opbygget fuldstændig på samme måde. Og når jeg kigger på data, så vil jeg sige, ja, man orienterer sig faktisk mod en praksis uden for de 4 store byer. Så det positive budskab her, det er til vores politikere og til hinanden, det er, der er bevægelse i andedammen. Så det her med, hvor går læger hen, kunne vi måske godt nuancere i vores debat. Det er også sådan, at når vi kigger på geografi, så er det en bekymrings- og beslutningsdriver. Det handler rigtig meget om det her med at kan få hverdagen til at hænge sammen. Og der vil jeg egentlig bare sige, at læger er også mennesker. Læger skal også have deres hverdag til at hænge sammen. Men der er også en gruppe, som jo siger, ja, jeg har faktisk kørt rigtig lang tid i mit uddannelsesforløb. Når jeg bliver speciallæge, kunne jeg faktisk godt tænke mig, at jeg ikke skulle køre så langt. Og der er selvfølgelig også noget med, at pendlertid er jo ufattelig afgørende. Og der er vi selvfølgelig også inde i det her. Hvad kan vi så bruge pendlertiden til? Kan vi bruge det som en arbejdsplads? Og det tænker jeg, at vi kan få meget mere af. Og så er der jo nogen, der betragter sig selv som ikke flytbare. Og det er vel også et legitimt argument, og dem er der en del af. Så er det noget med det her, okay, hvordan er det passer med det her med faglige og geografiske match? Jamen der er det så sådan, at den laveste bekymring, den er hos vores almenmedicinske hoveduddannelseslæger, og det gælder på begge parametre. Der er en større grad af bekymring for faglig match og geografisk match i den anden gruppe. Og det er også sådan, at det er den, vi kalder storbygruppen, altså dem, der ser sig arbejde fremadrettet i de store byer, har en højere grad af bekymring på alle parametre, sammenlignet med dem, vi kalder regionshospitalsgruppen. Og der er ingen forskel på vores almenmedicinske speciallæger. Vores svarskala har gået fra 5, meget bekymret, til slet ikke bekymret. Og det har lidt betydning, når vi lige kigger et lille bitte øjeblik på det her slide. Det er bekymring for geografiske ønsker. Det vil sige, jo mere mørkeblå en søjle er, jo større geografisk bekymring er der.
Så det er jo heller ikke overraskende, at os, der er vant, jeg kommer jo sådan fra det jyske, os, der er vant til at køre og flytte os, vi ser det ikke som en stor bekymring. Så der er også noget med tillært hjælpeløshed ind i det perspektiv. Se, der er noget også her, hvad er i forhold til, hvad er vigtigt? Og der er det klart, fleksibilitet, den er topprioritet. Og der er det jo faktisk sådan, at fleksibilitet, deltid, andre måder at arbejde på, work-life balance, den fylder faktisk mere i gruppen blandt de almenmedicinske speciallæger, eller kommende speciallæger. Og I tænker nok, okay, hvor er Region Nordjylland blevet af? Hvorfor den ikke med? Der var kun 3 respondenter fra Region Nordjylland, så jeg har taget de data ud af hensyn til sådan ordentlighed. Men det er sådan her, det ser ud. Og ja, 100% klinik hænger ikke sammen med små børn. Det var der jo nok nogen, der kunne sige, så fix det. Der er også nogen, der siger, at det her med at have reduceret tid, deltid, det er faktisk en luksusting, som hører fortiden til. Så begynder der at komme bevægelse i retningen af, at det der med at få et job, det faktisk er det mest vigtige i forhold til kommende speciallægers verden. Ja, vi går videre, fordi vi kan også kigge lidt på den her med at sige, jamen hvordan er det så i forhold til, hvad er det faktisk, der sådan er vigtigt for mig? Vi har talt om fleksibiliteten, den var vigtig i begge grupper, og de slides, vi har for neden her, det er de billederne på neden, det er jo i forhold til vigtigheden af at arbejde med forebyggelse og folkesundhed. Og jeg er da sindssygt glad for, at vores almenmedicinske kommende speciallæger virkelig ser det som deres raison d'être. Det havde jo været trist, hvis de havde syntes, at det allervigtigste var at nørde ned i patienter, som fejlede noget meget specielt. Og det man også skal se her, det er, at der er alligevel en gruppe af hoveduddannelseslægerne i alle de andre speciallæger, som faktisk har set skriften på væggen, at det at arbejde med forebyggelse og folkesundhed, det faktisk kan blive hot, og er nødt til at blive hot i fremtiden. Så det er klart, at en neurokirurg, en thoraxkirurg, en plastikkirurg, som svarer på de her spørgsmål, vil jo absolut være tvunget til at sige, at jeg er nødt til at nørde mig ned i et begrænset område. Der er ingen surprise i det her. Så det, man kan sige konklusivt, det er, jamen altså, den faglige orientering, altså det fag, jeg arbejder og er på vej til at uddanne mig til speciallæge i, det driver også ønsket om ansættelsessted. Og der er kun thoraxkirurgi i de store byer, ja, jamen så bliver jeg jo nok nødt til at blive boende der, eller i hvert fald arbejde der. Der er også nogen, der har forskning i gang på universitetshospitalerne. Der skal selvfølgelig også være en bevægelse mod, at vi skal forske andre steder end på universitetshospitalerne, men det er klart, at det er sådan, det er. Og der er også nogle AP-læger, som siger, jamen jeg kunne faktisk godt tænke mig at arbejde uden for de store byer, fordi der er nogle patienter, som har mere brug for mig. Igen nogle positive bevægelser. Så til sidst her, hvad frister og driver HU-lægerne, når vi sådan kigger på tværs? Og som sagt, der er sindssygt mange data i det her. I får bare den lille klump. Men som også det er sagt tidligere i dag, one size does not fit all. Vi er meget forskellige, og vi har meget forskellige ønsker til vores kommende liv som speciallæge. Så vi er simpelthen nødt til at være mere nysgerrige på den enkeltes ønsker, muligheder. Vi bliver nødt til at gå tættere på hinanden. Så er geografi ikke bare geografi. Det er meget tydeligt i kommentarerne, at jeg går derhen, hvor der er en ledelse, som gør, at mit arbejdsliv bliver bæredygtigt. Det giver tryghed i ansættelsen at have en ledelse, der sørger for, at der er nok hænder på dækket. Velvidende, der er specialer, som lige nu mangler hænder. Det er også sådan, at vi kunne også godt se på arbejdsmiljø og læringsmiljø som en hård kapital, fordi det kan faktisk flytte læger. De er meget positive omkring, jeg går derhen, hvor jeg kan blive dygtig, fagligt dygtig, hvor det er, at der er rart at være. Så er der jo også en mulighed for at bygge nogle karrierestier op
på tværs mellem universitetshospitaler og regionshospitaler. Og det skal vi blive meget dygtigere til at lave blanding af fagligheder, sådan at det også er prestigefyldt og kan fordybe sig, selvom man ikke lige er på et universitetshospital. Det burde vi kunne gøre. Men vi skal være tydelige om de veje, der er at gå. Og så er det klart, at jo mere usikkerhed der er om stillinger, jo mere burhønseeffekt får vi, jo mere forvirring bliver der. Så vi har brug for at få kommunikeret meget bedre ud, hvilke muligheder er der faktisk for at få job. Skabe nogle synlige veje, og der skal også findes måske nogle mere fleksible modeller inden for almen praksis. Og så tænker jeg afslutningsvis, jeg vil sige, at det levede liv skal også hænge sammen for speciallæger. Så vi har brug for at tage nogle professionelle livsfasesamtaler med vores kolleger omkring, jamen hvad er det, der skal til for at reducere friktionen? Altså modstanden mod at se sig selv arbejde et andet sted, end man måske lige havde tænkt, eller understøtte det valg, man faktisk har truffet om, at jeg gerne vil pendle. Hvordan kan vi gøre det godt for lægen? Fordi så bliver det også godt for patienten og for vores kommende studmedere. Tak for det. Tak skal du have, Gitte. Vi vender helt sikkert tilbage med mange flere tal på et senere tidspunkt, når vi har bearbejdet dem. Kom herover. Ja. Vi har ikke forfærdeligt meget tid, fordi nu skal vi altså have noget kaffe, kan jeg se på forsamlingen, og det skal vi også. Kom lidt længere frem. Det lyder som om, at fleksibilitet er det nye sort, at det er det, man som arbejdsgiver skal vifte med. Men omvendt så kan vi jo også høre, at alt handler mere og mere om at regulere og styre lægerne, og der kommer en overproduktion af læger. Hvordan skal det gå op i en højere enhed? Har I noget bud på det? Jamen jeg tænker, fleksibilitet, det lyder som om alle bare skal ned i tid. Ja. Det er faktisk ikke det, vi taler om. Vi taler om at finde nogle aftaler og nogle muligheder for at arbejde. Måske man en dag om ugen har en mulighed for at hente børn derhjemme til ret tid, men så vil man godt arbejde lidt senere en anden dag. Så lad os gå i dialog, det er det, jeg mener med de professionelle livsfasesamtaler. Lad os nu tale om, hvordan er vi kan få det her til at gå op. Og jeg tænker også, det er noget af det, I... Ja, bestemt. Altså det der med, det kan være deltids, men det kan også være kombineret forsknings- og praktisk-kliniske stillinger. Der er mange modeller for fleksibilitet, tænker jeg, og tilrettelægge sine vagter og arbejdstider lidt, have indflydelse på det, tror jeg også er noget, der kan betyde noget. Det lyder som noget, der kalder på ledelse i svær grad. Og det handler rigtig meget også om den måde, vi ser på læger, hvordan læger arbejder. Fordi at lægearbejde kun den tid, vi bruger helt tæt på patienten. Eller er lægearbejdet også at bidrage til faglig udvikling, forskning, uddannelse. Så den dialog vil jeg gerne have med dem, der betaler for vores løn. Hvad får de faktisk for pengene? Er der nogle spørgsmål nede i salen? Værsgo. Den kom hurtigt op der. Så vidt jeg ved, taler man i Gorm Greisen. Jeg har været børnelæge i mange år. Så vidt jeg ved, i arbejdssociologien taler man 3 forskellige former at arbejde på. Ikke? Altså, der er dem der er ansatte, man har arbejdstid, man har fritid. Så er der dem, der driver en firma, det kan være sin egen gård, det kan være egen praksis. Og så er der dem der med kaldet, og det plejer at være præster og læger og sådan nogen som os. Er der nogen, der tager den vinkel og spørger på de nye generationer, hvor ser man sig selv i det spektrum? Gorm, det er jo et godt nok meget filosofisk spørgsmål, du stiller her, og det kommer selvfølgelig ned fra dig. Jeg tror, vi tager den på den måde at sige, jamen, ja, jeg tror stadigvæk langt de fleste læger har hjertet med, og det synes jeg faktisk også, de kommentarer, vi har i vores undersøgelse, siger, vi kærer os faktisk rigtig meget om de patienter, de behov, der er. Så måske er der også gamle, apropos vores indledning i dag, der skal have skiftet chippen ud, og måske komme lidt af med kaldet, og så måske tænke, okay, lad os gå med kaldet, men lad os også blive moderne læger.
Men hvor mange af jer kan jo huske, at i 1981 var der en meget berømt overenskomst, som ligesom gjorde lidt op med det med kaldet og satte en grænse på og sagde, nu er læger, altså lønmodtagere, skal have en fast arbejdsuge, hvad der jo sådan set var meget rimeligt på mange måder, kan man sige. Men vi kan jo spørge, Rebecca, altså det her med et kald i forhold til at være lønmodtager, hvordan ser du på det? Du er på 10. semester, du skal ud om et øjeblik. Ja, altså, jamen, jeg tror, der er rigtig mange, der stadig har det med, det kald, og jeg tror også, at det vi ser, når vi ser på bekymringerne, at der er rigtig store bekymringer for at føle sig tvunget ud i nogle arbejdssituationer, man ikke havde set for sig. Tvunget ind i et speciale, man overhovedet ikke har interesse for, tvunget ud i et område, man ikke kender noget til. Men jeg synes også, at vores tal viser, at der er rigtig meget træk på i forhold til motivation og netop den her følelse af et kald for gerningen. Ja. Men Rebecca, jeg tænker, vi har en fælles mission, fordi når nu siger jeg dine medicinstuderende kun adresserer 13% hen mod almen medicin og 2,6% mod psykiatri, og vi ved, at vi har brug for 8%, der søger hoveduddannelse i psykiatri, og der er 33%, der skal være AP'er. Ja. Så tænker jeg, at vi på uddannelsesbanen skal blive meget bedre til at have nogle gode snakker omkring, hvordan er det, vi kan få påvirket, og nu kommer Jørgen Kurtzhals jo senere i dag, kan få påvirket medicinstudiet, så I ikke kun skal have 10 dage ude i almen praksis, eller hvad det nu hedder, at vi virkelig får skruet op for eksponeringen. Og 3 uger i psykiatri. Jamen, det er jo vanvittigt, ikke? Det er faktisk sindssygt. Ja, jamen det er det. Undskyld udtrykket. Ja. Men det skal vi jo snakke med pengedrengen om, ikke? Det gør vi senere i dag, og der kommer mere uddannelse med Jørgen Kurtzhals, og vi tager det op i debatten til allersidst, og vi slutter øvrigt af med at snakke life work balance til allersidst i debatten. Tak til jer to.